var ikke noget sådan, hvor jeg tænkte, eller sådan, svarede noget dumt, og sådan, nej, det mente jeg ikke alligevel, eller sådan. Ja, jeg finder Fik du lavet dit oplæg og sådan noget? Ja. Det kan godt bare til oplægget med min model, jeg havde taget med. Vi får lige tage med sig igen. Det er godt. Så meget længere tid. Ja, det er godt. Nå, blev færdig. Jeg skal bare dokumentere det hele. Altså, vi har ikke nogen mor og far. Så jeg er nødt til at være mor og far.